Hvad er det med det? Kom nu ned. Og det er sådan, der normalt så skal de opereres ud. Ja, ja. Calvin kom så sådan løbende ud til os på udendørsbanen. Og altså hjerner lige ind i den der opstigningsgangen, vi har. Ikke? Så fantastisk. Træning, de har der. Ja. Så de har haft den uden gang, ikke? Men Togop, det er også en god bag, fordi altså den er plan. Ja. Er du ved at stikke af? Underlæb for ridehusbund bagefter. Jeg havde sådan en gang, som jeg tit jokede med, den skulle bare have underbid, så kunne den skovle hårslagene og redde rundt. Men det er seriøst. Det var godt. Azure på flyring i sidst, det var også inde der i aflukket neden ved alle gravene. Nu står jeg på Lundland. Der er jeg. Yes. Yeah. Det er fint.